Et liv. Schöner Kill. Nochmal ein bisschen Seifen mitnehmen. Ja, hat er mitgenommen. Oh, Huni. Huni Crack. Cool. Digga, er ist so gut. Er ist so gut. Er ist der krasseste Slayer in ganz Europa, Chat. Oh, what the f... Chill. Oh, nice. God bless Siphon Coin. Oh, another one. 13 kills for Marius. Oh god, Marius is doing this. He's making Sango like look bad here, but like, my god, somebody stop him! Jeg er blind. Nej, han prøver medkit. Men han var, han havde Kane til det. What? They won! Nej, han lige foran os. Han kommer. Han gør. Død. Han er på det der. Det var vi. Lad os gå hjem. Det var fake. 88. Hvad sker der bare, mand? Bokser. Man må godt have så god penge. Man må godt have så fucking cheap. Man må godt have så god penge der, du. Ej, han er god, ham er. Jeg er ikke kommet med finish på det. Så. Altså, 60 hvide eller sådan noget. Han er kunnet. Busken, død. Jeg tog den, jeg tog den. Hvad fanden? Holy fuck. Jeg løber sådan en. 76 for den anden. Jeg gør mig. Sådan en. Ja. Men bare lidt, er der nogen nede på stranden her? Der er simpelthen op. 550 er nok. 550, okay. 550. Der er nok 550 for dem. Yes. Hvordan er det ikke et headshot? Det er venstre. Så kilder. Nice. Er der ikke nogen der også? Det ved jeg, kan lige få finish. Ja. Det er bare ham, der står foran. Åh, okay. Hvor er hans ven her? Han gik ned her. Hvad er der, hvad er der? Så der. Prøv at sætte, prøv at sætte. Min ende i foran dig. Der var et hold, der sad og campede. 120. Jeg var dårlig. Et. Men jeg skal reload. Åh, fuck, når vind jeg, så se dem der. Jeg skal reload. Jeg er sådan en. Det er helt hos. Høre. Så. Nej, bro. Det dør Tom, det. Kan I finish? Han er jo. Det er ikke, finish. Jo. Også Fagres er virkelig lov. Han er det, han skal. Lidt på. Så. Han døde ikke. Hey. Eller hvad? What the fuck? 1, 2. Han kan ikke gøre det, når. Nej. Sådan der. Han er over. Bare kom. 25. Nej, han, jeg tror, han hacker bare der. Død. Ja, jeg tror, han hacker. Så får noget navn. Ja, jeg tager mig ikke. Simpelthen Conan. Nej, nej, nej. Tag med, tager. Ja. Ja. Hvad så? Hvor er vi nu? 60 ud, 60 ud! Hvem? Min dash døde ikke.
Så. Vend lige. Stolt på. Fucking Jolly. Han hedder Kao. Så er han smidt. Ja. Hvor er han? Han der. Udenfor. Fint. Han der er low. Så. Ja, jeg kigger bare den anden. 60 crack. 8 hvid. Det er ikke så god, så. Ja. 8-7. Hoppet. Ja. Hvordan er han? Løber vi der? Bedre. Stå, stå, stå. Hvor er de dårlige. Han løber, han løber. 60. 100. Et liv. Så. Hvad fanden laver han? Fuck, dårligt var det. Ja. 120. Yes. 80. 160. De er fucking dårlige. Ja. 87 crack. Ej. En power igen, bro. Nej, altså. Det må ikke være kaos. Det må det ikke. Så. Okay. Kom med så. Kom nu. Hold. Hvad fanden? Fuck, det er fisk. Kom her. Fisk og dash. Reload. Babe. Fisk og dash. Gem ham med. Nej, bare lige for frem. Okay, kom. Vi kan bare hoppe ned bag mig så. Nej, jeg dash mig frem. Var det uheldigt. Jeg healer bare. Jeg kommer. Nej, jeg er ikke med, men jeg dasher bare. Okay. Jeg kigger tilbage. Den er bag dig. Hold løb sammen der. Kugler lige over dig, hvis der. Healer. Ja. Har du begge? Jeg tænker på at vinde, gør. Ja, har. Ja. Ja, de under så det. Ja. Hold mig heal. Jeg er stadig 3-2-3. Kom, please, kommer. Du ruller, du ruller, du ruller. Kom. Kom nu. Kom, du ruller, etter dig. Har den. 73. Kim. Kom, mange. Et liv. Hvad har du? Jeg har en. Ja, kom. Solvand, lige herinde var du i. 53, okay. Lige ind til venstre også, var du i. Bag dig, bag dig. Ja, jeg ser dig. Jeg har fundet en banan. Ja, her. Jeg har splashers også. Ja, jeg fisser. Hvor er det sådan? Bare splashers, hvis det er. Ja. Der er ikke så mange hårde. Kom. Stash. Ja. Jeg er væk. Ja, jeg er det, Mads. Cracket, har den. Jeg skal reload min guns. Det er ikke nogen respons. En box, 101 led, død. Er der ekstra match? Nej, hvor det lækker for mig. Lækker du også det? 5 og 5, jeg er død. 80 ud. Kom. 90 ud, kom. Død. Nice. Det gør det, Mike, kom. Så vil du til at gøre, når jeg er ude. Død. Kom med. Kom med. Men jeg får match, vand i. Ja. Og jeg... Cap 1-1. Har du ekstra splashes? Ja, bare kom. Hold det kom. Bag mig. Ja. Splash her. Vi skal væk fra den her sætband, jeg kan ikke lide. Ja, skynd dig, skynd dig. Nej, os! Det er mit. Har du 0 hår egentlig? Ja, 0 hår. 3 er ud. Okay. Okay. Jeg fisser lige. Er du på en kig vores der? Ha! Har du? Kig også ned også. Ha! Stå. Har det. Venstre, kom ind venstre, kom. Ja, kom ned low, kom ned low, kom ned low. Fjer! Jeg tager flyt dig. Lad mig. Død. Kig nu. Jeg giver en smidt. Ned. Død. Får det. Kom på mig. Et liv. Skal vi lære. Hvorhen? Død. Åh, Mads. Åh. En du. Skal du ned? Kom. Ja. Du skal klemme jer ned, Mads. Okay, her. Tag der. Vi har. 119. Et liv. Han dør som. Død. Kom. Ja. Det gjorde dig. 100. Jeg er ned, Mads, igen. Tag der. Så der. Jeg nok en. Der er også på 2000. Ja, nej, nok en. Ja. Kom til at droppe ned. Hold lige her, fisk. Nej, jeg popper banan. Ja, gå bag mig, så. Ja, her er fisk. Ja. I står bag os også. Men jeg har ikke noget match. Hold, du skal 160. Død. Har du noget heal op? Nej, siphon kun. Ja. Hvad, så? Hvad? De dør.
fuck, jeg er blind. Nej, han popper medkit. Men han var, han havde canceled det. Nice. Nice. Ja, 3, 2, 1. Død. Nice. Han var bare det dyr. Han står bare camper. Nej, han risser den, han risser. Han risser. På finish, også hvis du kan. Den, død. Død. Nice. Boxer. Død. Jeg fisser bare. Han løber bare. Ja. Du løber det. Han er ikke løbet, tror jeg. Ja, han er bare sprintet livet. Bare nord. Så. 23. 40. Fuck ham. Først ud. Fuck. Spil til. Der er nogen, der gør det foran os. Kom, kom, åbner, kom. Jeg gør det nu. Bare vent, er det efter ham? Ja. Jeg er bare på min. Jeg splasher. Hold med dig. Bare splash, hvis du. Jeg flisser. Fisk en del, fisk en del. Ja. Jeg får en flash. Du er ikke klar dash, tror du? Nej. Det er wood for det. Bare kom, kom. Kald dem der. Det er bare fandt. Kald ikke til mig. Sæt op på det. Jeg bliver bare flået og alt muligt. Jeg venter på dig. Kom. De der er ikke lige vores for det. Men kom her, kom her, kom her. Det er ikke vores front, og vi er igen. Boxet. 150 stå. Jeg kan holde noget healing, kom her. Ja. Den nye fisk, hvis der. Nej, jeg tager den, tager den, tager den. Kom, vær klar. Jeg har kun 600 match. Fint, vær klar til det. Fisk, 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 fisk. Ja. Har du? Kom, kom. Kom. Hop. Bare, jeg hopper længere op. Den går opad. Ja, jeg går over der, går over der. Okay. Vi er på second high, by the way. Vi er, sådan, kan, vi er på high. Ja, alle er hoppet mere. Han kommer, kommer, kig, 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 kig. Bare spænd noget, spænd noget. Du skal kigge opad. Stop ham med noget. Okay, jeg fisser, jeg fisser. Ja, bare hop på posten her, kom. Nå, du fik det ikke, du fik det ikke. Jeg fik det ikke, jeg fik det. Stop ham, okay. Under. Et liv, død. Vil du fisk, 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 fisk. Skal jeg droppe ned på det? Jeg tager den lige. Der er en solo hernede. Jeg kan ikke tage det, jeg kan ikke tage det. Kom, kom. Han kan lukke ikke op for rest. Jeg skal vente, der er 3 bill, 2 bill, okay, her. Kan du fisk? Jeg ved ikke, om han rest herude. Nice, nice. Jeg fik det der, ja. Jeg ser på ham. Få dem bag den her, få den her. Jeg splasher os også en gang. Vi går bag high, hvis du klar. Jeg kom fra. 100! Jeg har fået fastet. Okay. Den der. Stiller. Har du hej? Ja. Har vi? Ja. Vi har fået en looter. Spray dem, spray dem, spray dem. Nej, vi dropper dem ikke. Ja. Okay. Hvor mange mat har du? Ja, 200. Nej, vi oh my god. Hvad? Åh, vi skal ikke bygge dobbelt. Vi er nødt til at bygge os ind i siden også, Mads. Bare tag det her. Jeg skal ud. Ja. Tag det her. Fisk, det er fisk, så kommer vi ned på dig. Ja. Det går langt. Ja, det gør det. Vent lige til de hopper, vent til de hopper. Når de har været ude nu. Kip, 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 kip. Vi står. Kan du aktivere fisk hele tiden på os? Ja. Vil du hoppe ned på det der nu? Jeg har 12 vils. Lad endnu sammen, endnu sammen. Jeg ser det godt. Hallo. Jeg hopper ned på dig, hopper ned på dig, så rammer lidt op. Ja. Jeg går ned på væggen, tror jeg. Nej, tror jeg ikke nu. Det er solo. 100. Et liv. Få det, få det, få det. Vi skal have matchen. Okay. Jeg er bag til dig, bare kom op. Jeg har 2 vils. Et løb bare med, jeg tager det væk. Nød match, nød match, nød match. Okay, død. Jeg tager det. Jeg spærer det med. Kom, kom. Skal op i match. Ja. Tag der. Har du heal op? Ja, her, tag der. Okay, kom, jeg kom. Går bare ned. Ja, vi går ikke ned. Fight, hvis der. Sige det fisse, bare det. Match kan det anden. Okay. Jeg bliver ned. Hvad fuck? Nu er bomb. Silenskin, silenskin, crack. Ja. Bakke ned, bakke ned, bakke ned. Gør sådan, Alice skal spille øl heal op. Vindchill, jeg dræber med. Ja. Mads, skynd dig af, vi andre. Død. Sikker, Mads. Du er på Simon. Jeg er død. Død, Mads.